Tak for de fine ord og uddelingen af sandhed. Jeg har selv været soldat stående i styrke i 13 år. 4 missioner. De sidste to var i Afghanistan. Hyppig udsendelse mellem hold 1 og 4. Og dem er der kan huske mediernes fremvisning af det. Der var rimelig meget smæk på. Så kom jeg hjem med PTSD og skal igennem en hård proces. Men kun for at finde ud af, at den rigtige fjende eksisterer derinde på fucking Løgneborg. Hvad bilder I af bilder derude, der bilder unge mænd som mig ind, at vi skal ud af sted til befolkningen for at slås, for at skabe fred, frihed og demokrati. Det er verdens største løgn, og det har vi jo ikke engang herhjemme. Hvis man er i tvivl, Irak-kommissionen bliver lukket. Alt det, der sker for lukkede døre. Altså, det er sådan mig og min kammerat, min bedste ven og soldat og kollega, tidligere veteran Høgne, vi har stået ind i et halvt år for at råbe de der løgner op, som politiet beskytter. For i bufferzonen mellem befolkningen og de der 179 betalte lobbyister derinde. Og vi som soldater og veteraner er lavet til at beskytte befolkningen mod de der fucking psykopater derinde. Ja, det er ikke fucking grove løjer, og jeg er glad for at blive inviteret herind. Men ja, som Romers Flormagasin henviser, dem der lader sig narre, lad dem forblive i uvidenhed. Det gør ondt at lave sådan noget her, men vi har en befolkning og noget at værne om herhjemme. Der er virkelig mange gode ting herhjemme, men når vi bare spenderer alle vores penge, krig, krudt og kugler, hvor er velfærden henne til folket? Der er så mange veteraner, der sidder og rådner op derhjemme, undskyld. Som ikke får den hjælp, de har brug for. Det er lige så meget civile mennesker. Men jeg har et forslag til, hvordan vi måske kan ende det her pis, undskyld med udtryk. Hvad med, at vi får indført noget med, at al den ammunition, der bliver brugt, de krig og på øvelser, de kommer frem på skærmen igennem medierne, som så befolkningen begynder at få en idé om, hvor mange penge det egentlig koster, fordi sådan 500.000 punds bombe af i Afghanistan. Hvad vi bruger på jægerfly, kamphelikopter, når der er de gamle mennesker ikke herhjemme, ikke kan få hjælp. Altså, ganskaben fortsætter, og det stopper ikke før, vi befolkningen får fingeren ud af proteletten, undskyld udtryk, og snakker med folk derhjemme og forstår alvor, fordi det her digitale slavesystem er på vej til at blive trukket ned over hovedet på os. Det stopper ikke. Jeg ved ikke, om I har set George Orwells filmatisering eller bogen 1984. Det taler meget tydeligt. Og det der med at parkere os som konspirationsteoretikere og trosser, det kan godt glemme. Det er mere jordforbindelse intelligent end nogle af dem der derinde har. Der er løsninger på alle vores problemer. Hvis der er nogen, som er i tvivl til noget, kan man lave sådan en research. Det gør mig lidt ondt, at der ikke er flere herinde, men folk de er fanget i rotteræset. Det der min generation, jeg er fra 81, de vil have, at mine type mennesker, som er født i 81, vi skal arbejde til de 75 og stresses for hvad? For at få en fucking mundbly på, at jeg ikke må ytre mig mere, eller hvad? De der psykopater, gang, de tror, de er idioter, altså. De tror, herre fra Danmark er totalt tosset. De bliver ved med at køre den ene løgn her efter den anden. Jeg vil gerne have lov til at sige, og det har ikke så meget med krig at gøre alligevel, fordi det her, det er psykologisk krigsførelse. Den tid, vi lever i, er verdenshistorisk. Ligesom 9-11, ligesom Afghanistan og Irak. Det er propaganda. Det er verdens største historiske psykologiske operation imod menneskeheden. Og hvis vi ikke vågner op og tager vores rettigheder tilbage som mennesker. Illusionen er, at de der idioter, der skal give os, de kan kun give os privilegier og tildele folk med personnummer. Et slavesystem, der designede før nogen af os. Jeg har ikke givet mit samtykke til pis. Jeg gider ikke at finde mig i det mere. Jeg gider ikke at se på det mere. Og jeg har brug for, at folk de taler til deres bror og søster. De er stuerne. Gennem den der fucking maske. Og kommer ind i kampen. Fordi det er fremtiden, det handler om. Og så lige en indskud bemærkning til alle de kloge idioter derinde. CO2-problemer. Gå ind på Netflix og se Kiss the Ground. Vi kan dumpe alt CO2 ned i jorden, i stedet for at prøve at kriminalisere befolkningen og trække penge ud af den for at trække vejret. Ja. Jeg kan blive ved med at tale om det her emne. Der slutter meget på. Jeg har flere kollegaer og samfundsret. Mange lige beder, at det tog 3,5 år på de millioner, og for ham får lov til at få sådan en familiesamføring sin datter fra USA. USA, som er vores største allierede. Hvad foregår der? Den kammerat fra herren af, supersynlig, bedste ven, som nu benet af, så bliver han
styrer på den enkelte klartrænings tilstandsprøve, eller tit tror han med. Fordi han vil være den første soldat i operationen. Så naturlov dikterer, hvis man lever et liv, som er baseret på sandhed, så får man frihed. Hvis man lever et liv, baseret på løgne, så får man slaveri. Velkommen, mine damer og herrer, til Retardistan. Hvis I ikke gider være med til det længere, så tag jeres sandhed fra hjertet. Og I skal ikke finde ikke de der folk, der prøver at give jer mundkur på. Tak fordi I har hørt. Smukt. Tak fordi I så med. Venligst. Lyt til videoen igen og igen og igen. Den har et virkelig budskab. Også for at få dig op af stolen. Bedst begart på den herfra.